God aften derude, og velkommen til via Brandgård.dk. Mit navn er Per Brandgård, og ser vi dem, der er lyd på. God aften derude. Det er der. Så fanger vi an. Vi kan lige se, om den bliver ved. Alt den moderne teknik. Okay. Det er nu den 28. maj 2025, og det jeg vil tale om her det næste lille times tid er holistisk sundhed med evidens. Jeg vil præsentere en tilgang til holistisk sundhed, som jeg har udviklet over især de sidste 10 år. Men i virkeligheden har det nok været sådan den rejse, jeg på en eller anden måde altid har været på i min sundhedsinteresse, som faktisk startede allerede, da jeg var teenager i Silkeborg, hvor jeg meget ofte var på biblioteket, Silkeborg Hovedbibliotek, og læste alt, hvad der var om sundhed og relaterede emner. Så hvor andre måske havde en ungdom, der gik ud på nogle lidt mere interessante ting, så brugte jeg altså min ungdom på biblioteket. Og det var jo også i den forbindelse, at jeg ret tidligt jo opdagede, at der faktisk er meget mere viden og information i verden om mange flere emner, end man bliver præsenteret for i skolen. Og det er en af de gode ting ved at gå på biblioteket. Jeg ved godt, det er en uddøende hobby at gå på biblioteket, men det er en skam, men altså sådan er det jo, farver nye verden. Men nu har vi så internettet til gengæld, hvor man kan sige, der er endnu mere forskellig information at få adgang til. Til gengæld er der ikke rigtig nogen, der sorterer i det, så risikoen for, at man fylder sin hjerne med junkviden, er endnu større, end den var dengang på biblioteket der i 80'erne. Og der var sådan set rigeligt med junkviden dengang, kunne jeg da se bagefter. Men hvor man kan sige meget af den første viden, jeg blev introduceret til om sundhed, har vel været en form for viden, der allerede dengang i 80'erne identificerede sig selv som holistisk eller alternativ, eller sådan nogle ord i den forbindelse der, ikke? Det der så skete med mig var jo så, at jeg begyndte jo så at studere først til ernærings- og husholdningsøkonom og blev meget egentlig fascineret af både det tværfaglige, men også især det naturvidenskabelige, det fysiologiske, ernæringsfysiologi, og læst videre til Kant i human ernæring, og begyndte så også samtidig hurtigt at interessere mig meget for kommunikation og formidling, og man kan sige, at min hjerne er sådan indrettet, at den er tværfaglig. Der vil kunne findes folk forholdsvis let ude i verden, som ved mere om enkelt emner inden for sundhed og så mange andre emner, end jeg gør. Men min styrke er ligesom at se sammenhænge, som andre måske ikke ser, og så formidle disse sammenhænge. Og jeg begyndte så, for at gøre en lang introduktion kort, så begyndte jeg forholdsvis hurtigt sådan set at udvikle forskellige, jeg kaldte det ikke rigtig holistisk dengang, men forskellige sådan frihedsbaserede tilgang. Min første bog for eksempel, der udkom for 25 år siden, hed Spis som du vil. Så det var jo så en ernæringsbog, men med fokus på frihed og selvbestemmelse. Og sidenhen udviklede jeg så også friheds- og helhedsbaseret tilgang til behandlingen og håndteringen og forebyggelsen af overvægt og overspisning. Og det har sådan set været et emne, der altid interesserede mig, det her med overvægt, fordi det er så oplagt, synes jeg, selvom jeg godt ved, at Novo og andre nok vil være uenige. Men jeg synes, det er så oplagt at tænke holistisk, altså tænke i helhed, tværfaglighed, sammenhæng, samspil, netop når vi har med overvægt at gøre. Der har vi at gøre med et problem,
som har ramt mange, og hvad er det egentlig for et problem? Men nu skal det ikke være et foredrag om overvægt. Det her, bare for at sige, det har været min indgang til det. Og så har jeg selvfølgelig også, som så mange andre, der bliver grebet af et eller andet, ikke? Eller er passioneret for noget i tilværelsen, så har jeg også en personlig motivation. Og det startede sådan set for cirka præcis 10 år siden, 2015, at jeg ligesom besluttede mig for, at nu vil jeg sådan prøve at udvikle et nyt sundhedskoncept. Jeg havde sådan arbejdet med forskellige koncepter på det tidspunkt. Jeg kaldte det ny sundhed, eller bevidst sundhed. Og det jeg sådan blev optaget af der, det var det der med at lave et sundhedskoncept, der ligesom inkluderede alt, hvad sundhed egentlig er. Og hvis man sådan vil være rigtig sund, hvad omfatter det så? Og jeg var jo så skolet meget ind i det med kost og ernæring, men jeg var godt klar over, at det var jo langt fra det eneste, som har betydning for sundhed. Så, og jeg havde jo, altså allerede fra da jeg var ung, kunne jeg sådan begynde at se der, fra jeg var teenager og ind i 20'erne, altså hvordan jeg selv egentlig har misbrugt kost og træning og kropsfiksering til at flygte, til at på en projekteret måde kæmpe mod noget, som jeg ikke sådan helt var klar over, hvad jeg egentlig var, men jeg havde bare den der diffuse fornemmelse af, at den tilgang, jeg selv personligt havde i forhold til kost og træning, ikke kristendom, træning, kost og træning, at man kan diskutere, om det ikke er lidt af det samme, fordi for mange er det med kost jo en form for religion og syndsforladelse og småkager og syndige og sådan noget. Ja. Så det startede egentlig med, at jeg vil udvikle en tilgang til sundhed, som jeg i det mindste selv kunne stå indenfor og selv kunne praktisere. Og på det tidspunkt var jeg en meget brugt foredragsholder rundt omkring på de store foredragsscener, store virksomheder, aftenskoler, biblioteker og kommuner og alt muligt. Så jeg havde jo en vis gennemslagskraft og et vist ansvar for at formidle noget, også for at forny mig selv, for at formidle noget, der ligesom gav mening og kunne holde vand, og som jeg i det mindste selv kunne stå indenfor. Og på det tidspunkt der, var jeg jo så ikke længere så ung, og havde ikke længere, altså kost og træning havde mistet den betydning for mig, som det havde, da jeg var ung. Hvor det var meget et identitetsprojekt, et kontrolprojekt. Det handlede om kamp, og det handlede om flugt, og det handlede om alt muligt andet end sundhed, faktisk. Så det synes jeg var lidt interessant, at jeg egentlig kunne bruge mig selv som forsøgsperson eller patient. Og det var så blandt andet det, der førte til, det var så allerede inden 2015, altså det førte til alt det her med små skridt-metoden og mindful speech. Men så i 2015, så begyndte jeg så ligesom at gå min egen sundhed igennem, sådan holistisk set, og kunne jo sådan hurtigt identificere, hvor skoen trykker i min egen sundhed på det tidspunkt. Og det var jo den mentale sundhed. I og med, at jeg, siden jeg var en 15-16 år, har døjet med angstlidelsen OCD, Obsessive Compulsive Disorder. Og jeg blev diagnosticeret, da jeg var 26, og har så været i behandling, kom i behandling der, og har sådan set prøvet alle mulige former for behandling, både medicinsk behandling, psykologbehandling, mere alternativ psykoterapi, alle mulige former for behandling. Men alligevel var der sådan en rest af symptomer. Jeg kunne sådan læse i litteraturen om OCD, forskningslitteraturen, at det så ud som om, at det var generelt sådan, at når man gør det hele sådan rigtigt, altså følger alle de evidensbaserede tilgang, så får man måske i bedste fald sådan i snit en 50% reduktion i symptomerne, og så er der stadigvæk 50% tilbage, så hvordan kan man ligesom håndtere det? Så det blev jo sådan min egen personlige motivation for at begynde at eksperimentere med alle mulige andre aspekter af sundhed, også på det helt praktiske plan, og det fører så til alle mulige mere eller mindre
kontroversielt, og gav mig så, altså, det er sådan en anden sag. Men det blev ligesom min egen baggrund for den udvikling. Og nu synes jeg så, at jeg har det er sådan set synes et stykke tid, at jeg har et koncept for en evidensbaseret tilgang til holistisk sundhed, som andre mennesker kan gøre gavn af. Kan få gavn af, uanset om du arbejder med det professionelt, eller du arbejder altså med dig selv, eller hvordan det ledes. Der er i hvert fald nogle tanker, der er en filosofi, der er en tilgang, som jeg tror kan inspirere andre. Men lad os starte med med selve begrebet holistisk. Det er jo efter min mening et begreb, der i den grad er blevet misbrugt i populærkulturen og i alternative sundhedskredse, hvor holistisk er blevet misbrugt til at sælge alt muligt plat. Alt muligt, som ikke har nogen beviser for effekt, og ikke engang en sandsynlighed, ikke engang en forklaring på effekt. Og så, når man ikke rigtig har nogen forklaring på, at det kan have en nogenlunde sandsynlig effekt på noget som helst, så kalder man det holistisk, og så kan man sælge det på den måde. Ikke? Det svarer lidt til, at dem, der går rundt og tror, at økologisk sukker, det er jo nok sundt, fordi det er jo økologisk. Ja, det er økologisk, men det er stadigvæk sukker. Så det er hen og blevet sådan et stempel, der i virkeligheden er misvist så langt hen ad vejen. Ikke? Men jeg bruger alligevel begrebet, fordi jeg synes jo, at det har sådan en filosofisk essens i sin betydning. Holisme, som vi kan kalde det filosofien om, at helheden er større end summen af delene, og en filosofi, en tilgang, der sætter fokus på samspil mellem forskellige faktorer, der indgår i den her helhed. Og der kan så være for eksempel det, man godt kunne tænke sig, måske det er en synergistisk effekt, så når du tager noget og noget andet, så får du en større virkning, end hvis du tog dobbelt så meget af det ene og udelod det andet, for eksempel. Ikke? Så 2 + 2 giver 5 inden for holisme. Og det er jo sådan, det er. Altså, vi tager for eksempel overvægtsbehandling. Ikke? Så kan du have nok så mange kostplaner om til en overspiser, om at man ikke må overspise. Du kan have nok så mange opskrifter på super lækkert helseklidbrød, som man kan spise, når man har lyst til at overspise. Men hvis der aldrig rigtig sker en håndtering af sådan de psykologiske faktorer, der ligger bag overspisningen, så sker der jo ikke rigtig noget der. Så er det bedre måske at gå lidt mindre op i alt det der med kostens fysiologi og fantastiske opskrifter på klidknækbrød, og så måske neddrosle den, og så bruge tiden og energien på at gå lidt mere i dybden med de psykologiske aspekter omkring spisning. Så selvom spisning jo er en adfærd, noget fysisk, det har noget med ernæring at gøre, så er det jo drevet af en hjerne og en bevidsthed, og der er nogle følelser og noget socialt og nogle tanker på spil, ikke? Som man ikke bare kan håndtere fysiologisk eller med en dietetisk kostplan. Det er bare sådan et banalt eksempel. Ikke? Og når jeg så kalder det evidensbaseret, så er det ikke på den måde, at alt hvad jeg siger, der ligger der placebo-kontrollerede interventionsstudier bag. Men det er et ideal, jeg har, at det er det, der bør være, og der bør forskes meget mere i det her. Det er egentlig primært for at adskille min tilgang til holistisk sundhed fra andre tilgange, som er ikke evidensbaseret, hvor man i virkeligheden ikke er særlig holistisk, hvor man tager bare en helt anden del, en helt anden forståelse af for eksempel fysiologi, altså for eksempel det her meridiansystemet, ikke? Som kommer fra Asien. Og det fører så til zoneterapi, akupunktur og ting og sager, og så kalder man det så holistisk. Men det er det jo ikke, fordi det er jo bare en anden tilgang. Du ignorerer jo så alt det andet, nu kører du bare meridianer.
Det er jo ikke holistisk, det er bare noget andet. Ikke at det skal være en kritik af noget med meridianer, og jeg tror såmænd, at zoneterapi og akupunktur har virkninger, men nogle virkninger, som måske også kan forklares via nogle andre, måske mere evidensbaserede mekanismer end meridiansystemet. Bare for at nævne et eksempel der. Ikke? Så det er min baggrund for. Og nu vil jeg så lige, i dagens anledning har jeg lavet en lille figur, der illustrerer det, jeg mener om holistisk sundhed. Og det har jeg lavet som en pyramide. Du kan se det måske virkelig lidt som en magtpyramide. Hvis du har fulgt mit politiske arbejde, så kan jeg jo godt lide at tegne pyramider for at få en forståelse af, hvordan magten egentlig bliver udøvet i samfundet. Nu handler det her jo ikke om politik, i hvert fald ikke kun politik. Det handler om sundhed. Så, men igen her, hvad er det, der har magt over sundheden? Der har vi så, eller har jeg så igen tegnet det her som en pyramide, hvor det, der er øverst i pyramiden, det er det, der har mest magt. Jeg skal lige se, hvordan jeg kan få min cursor til at pege på. Ja, det er jo så en sol, jeg har her oppe i toppen, kan du godt se. Ikke? Jeg kalder det den holistiske sundhedspyramide. Nå, det kan jeg ikke rigtig fortælle. Jeg drejer lige noget her. Sådan. Okay. Nå, det er måske den, der jeg skal. Ja. Nå ja, sådan. Jeg beklager lige de tekniske problemer. Man burde jo have en producer og folk til at tage sig af den slags, ikke? Men, øverst er bevidsthed. Det er den mest oversete faktor i sundhed, og i samfundet, og i politik, og over det hele. Den menneskelige bevidsthed. Det er i hvert fald en af de erkendelser, jeg har gjort mig. Og vi kan jo så kalde det, bevidsthed kan vi kalde mange forskellige ting, men lad os nu bare prøve at bruge et sådan nogenlunde almindeligt begreb, som netop bevidsthed, som understreger, at der altså ikke er noget mystisk ved det. Altså, vi har alle sammen evnen til at være bevidste. Vi har evnen til at være mere eller mindre bevidste. Man kan sige, det var jo for alvor noget, jeg selv blev opmærksom på, da jeg mødte Uffe Damborg, som er psykolog og meditationslærer, og sammen med ham har vi holdt en række, for en del år siden efterhånden, en række kurser om mindful spisning, og vi har udviklet et koncept sammen, som vi har skrevet 2 bøger om. Så man kan sige, mindfulness er jo også det er jo så et engelsk ord, der ligesom peger på en særlig form for bevidsthed. Du kan også kalde det opmærksomhed. Du kan også kalde det nærvær. Men det måske væsentligste budskab fra mig i hele den her sammenhæng er, at alting starter med bevidsthed. Det er det starter med. Det starter ikke med motivation. Det starter ikke med viden. Det starter ikke med noget som helst andet. Det starter med bevidsthed, og det slutter også med bevidsthed. Og samtidig er det den faktor, der er mest overset, mest ignoreret, mest undertrykt, mest distraheret og forstyrret i virkeligheden. Og det er meget tydeligt, når det kommer til sundhed. Så min hovedpointe er altså, at det handler om at udvikle først sin grundbevidsthed, sin evne til at være bevidst, dernæst udvikle eller udbrede bevidstheden til at omfatte sundhed. Og det kræver, at man forstår, hvad sundhed er. Så der begynder der så at komme noget viden på spil.
Ikke? Fordi hvad er sundhed egentlig? Det er jo et ord, som alle har hørt det, og alle har, mener vel, eller det ved jeg ikke, om de gør, men de har i hvert fald hørt, at det er vigtigt, og det er godt, og det er god moral at være sund og god borger, og vi har en sundhedsstyrelse, og vi har en sundhedssektor, og vi har sundhedspolitik, og det er virkelig godt for mennesker, at der er sundhed. Men hvad er det egentlig? Og der lægger jeg mig så op af WHO's originale definition fra 1948, inden lang tid før WHO blev korrupt. WHO's originale definition af sundhed, som alle sådan anerkendte sundhedseksperter rundt omkring i verden er enige om. Så det er altså ikke bare mig, der har fundet på en eller anden skør idé her. Men definitionen lyder således: sundhed er velvære. Og sundhed er mere end blot fravær af sygdom og funktionsnedsættelse. Sundhed er velvære. Det er en tilstand af optimalt velbefindende. Sundhed er at have det så godt som muligt. Så velvære. Sundhed er velvære. Og hvad betyder det? Det har faktisk en meget dyb betydning. Og den betydning er, at al sundhed altid er subjektiv. Sundhed er i modstrid med det, vi ellers får indtryk af med alle dem, der tilbyder sundhedstest på arbejdspladser og jeg ved ikke hvad. Så er sundhed faktisk noget, man ikke kan måle. Du kan ikke måle sundhed objektivt. Det er et subjektivt fænomen. Og så er vi tilbage i toppen i bevidsthed. Fordi hvad er det for noget med noget subjektivt? Det er jo bare din bevidsthed. Det er det, du oplever. Det du lige nu, så sidder du jo subjektivt og oplever. Der kommer nogle sanseindtryk fra det, du ser, og du hører, hvad jeg siger, og så sker der alt muligt andet sikkert også samtidig i din bevidsthed. Det er det, vi kalder subjektivt. Hvor objektivt, det er for eksempel, jeg har en vægt herovre bag stolen, så kan jeg træde op på den, og den vil så vise, at jeg vejer, 85 kilo, og så, hvad betyder det så? Det betyder, at jeg vejer 85 kilo. Jamen, er jeg så sund eller usund? Det siger det egentlig ikke noget om. Overhovedet faktisk. Det siger noget om, hvor tung min krop er lige i det øjeblik. Men der har været rigtig meget en tendens til at objektificere sundhed. Og gøre sundhed til noget, som kan måles. Noget, hvor man kan få målt sin body age. Man kan få målt sin fedtprocent, man kan få målt sit blodtryk, man kan få målt sit kolesteroltal, man kan få målt alle mulige ting. Ja, det kan man. Men der er ikke målinger, der siger noget som helst om, hvor sund du er nu. Det er kun dig, der via din bevidsthed kan registrere det, fordi sundhed er subjektivt. Så det har en meget dyb betydning faktisk. Og det peger på et meget omfattende bedrag inden for det, vi kalder sundhed. Et så dybdegående bedrag, at man næsten tror, det er løgn. Og det betyder også at sådan noget som sundhedssektoren. Hvis vi ser på, hvad det egentlig er. Nu ved jeg godt, den begynder at blive lidt politisk. Bær over med mig. Men sundhedssektoren i Danmark omfatter, hvis vi kigger på de økonomiske udgifter, så omfatter det jo primært hospitalerne. Eller det omfatter blandt andet hospitalerne. Det er jo masser af milliarder af kroner, der bliver brugt på sundhedssektoren, herunder hospitalerne. Men gør hospitalerne noget som helst for at fremme sundheden? Er det overhovedet sundhed, de arbejder med på hospitalerne? Nej. Hospitalerne burde ikke høre ind under sundhedssektoren. I virkeligheden burde Sundhedsstyrelsen slet ikke hedde Sundhedsstyrelsen. Det burde hedde Sygdomsstyrelsen. For der er meget stor forskel på sundhed og sygdom, det ved vi jo godt. Men som man kan sige, sygdom er i hvert fald, er der nogle objektive sygdomme, nogle objektive skader, nogle objektive handicaps og lidelser, som man kan behandle. Altså et brækket ben
vil jo øh, både medføre subjektiv lidelse, men jo også noget objektivt, som kan måles. Så det er ikke, fordi jeg siger, at der ikke er nogen sammenhæng. Jeg siger bare, at det er to fundamentalt forskellige fænomener, og hvor man så kan forledes til at tro, når man kalder sundhedssektoren for sundhed, at når et menneske ikke er indlagt på et hospital med en alvorlig sygdom, så må det jo være sund og rask. Og det er altså på ingen måde en garanti, at det forholder sig sådan. Så lad os prøve at dekonstruere sundhedsbegrebet. Så sundhed er som sagt velvære. Men hvad består velvære så af? Hvis vi prøver at dekonstruere, og det er jo så en filosofisk praksis, at prøve at finde ud af, hvilke underbegreber består et overbegreb af. Så hvis overbegrebet er velvære synonymt med sundhed, så er mit bud, og det kan være, at du er enig, det kan være, at du er uenig, det er så her, hvor jeg begynder at udvikle på begrebet. Ikke? Fordi hvad vil det egentlig sige at have velvære? Hvad består velvære i? Jamen det består efter min mening i, at mennesket oplever en høj grad og hyppigt af nydelse, altså behag, glæde og den slags følelser. Det er også, at personen oplever en høj grad af energi og overskud til at kunne leve det liv, som han eller hun ønsker at leve. Det er også frihed. Frihed fra, altså frihed til at kunne bevæge kroppen. Frihed fra tvangstanker, det er jo sådan noget, det jeg selv har døjet med. Ikke? Frihed fra belastende mennesker, eller frihed fra ensomhed. Frihed fra noget, eller frihed til noget. Og så er det fred også. Fred i de forskellige dimensioner. Så nydelse, energi, fred og frihed er et bud på 4 underbegreber, der samlet set udgør velvære, som er sundhed. Og det er kun gennem din egen bevidsthed, at du kan registrere din oplevelse af nydelse, energi, fred og frihed. Du kan så spørge dig selv, på en skala fra 0 til 10, hvor meget nydelse har jeg oplevet i min bevidsthed gennem de sidste 14 dage. Det er ikke så vigtigt lige præcis, hvad man svarer, men det der, man kan sige, så begynder man at lave en eller anden form for måling, som jo ikke er en objektiv måling, men en subjektiv måling, men det er primært du kommer ind i en dimensional tænkning omkring de her begreber, så du indser, at det ikke er enten eller. Det er ikke sådan, at enten er jeg sund, eller også er jeg usund, fordi jeg kan opleve forskellige grader af nydelse, forskellige grader af energi, forskellige grader af fred og frihed og velvære, og dermed sundhed. Og så begynder jeg også at kunne identificere, hvor er det, den halter i min sundhed. Og det kan være meget, meget individuelt. Ikke? Så hvis vi så går ned til 3. øverste lag i pyramiden, så har vi så det, jeg kalder dimensioner eller aspekter af sundhed. Og det er jo også et område her, hvor jeg sådan har lige fordoblet antallet af aspekter. Fordi det, der i den officielle definition af sundhed lyder, det er, at sundhed er en tilstand af optimalt velbefindende, fysisk, mentalt og socialt. Så det er de 3 dimensioner, der er. Fysisk, jamen det er jo noget med kroppen at gøre, ikke? Mentalt, det har noget med sindet at gøre, altså dine tanker og dine følelser. Og socialt, det har noget at gøre med dine relationer til andre mennesker, dine relationer til samfundet, måske også noget med dine økonomiske ressourcer og den slags at gøre. Og så har jeg så tilladt mig at lave en overbygning med 3 ekstra aspekter. Jeg har så den seksuelle sundhed, den spirituelle sundhed og den politiske sundhed som aspekter
man kan godt argumentere for, at de er inkluderet i de 3 andre. Man kan også argumentere for, at de ikke er. Man kan for eksempel godt argumentere for, at den politiske sundhed er en del af den sociale sundhed. Man kan argumentere for, at den spirituelle sundhed er en del af den mentale sundhed, og at den seksuelle sundhed også er en del af det. Men anyway, jeg har dem i hvert fald som nogle adskilte komponenter. Og på samme måde kan man også sige, at der er noget fysisk i det mentale, og der er noget mentalt i det sociale. Så det er ikke fordi, at de er fuldstændig adskilte, de her forskellige dimensioner og aspekter. De indgår i hinanden, og de spiller sammen. Og på samme måde kan man sige, at nydelse og frihed og energi og fred spiller jo også sammen. Og det er den samme konstruktion, der skaber velværen. Og det er samme konstruktionen af de forskellige aspekter her, der skaber det, der er sundhedens konkrete dimensioner. Så altså man kan sige, min egen sådan personlige udvikling i sundhed har jo nok i høj grad været, at jeg først i mit liv gik utrolig meget op i fysisk sundhed. Og så opdagede jeg også, at der var sådan noget, der hed mental sundhed, fordi jeg selv havde en mental sygdom. Og så opdagede jeg pludselig noget, der hed noget med socialt, der var noget med andre mennesker og kram og sådan noget der. Og det førte så videre til, jeg havde opdaget, at der var noget, der hed sex inden da, men det var ikke noget, jeg som sådan havde forholdt mig bevidst til, men jeg kunne sådan se, at der var nogle traditioner, som tantra og sådan noget, der havde, og daoistisk seksualitet og chi og sådan forskellige ting, der, det er åbenbart noget, der også har noget med sundhed at gøre. Og det fører så videre til den spirituelle sundhed. Hvordan kan man definere en sund og en usund religion og sådan noget ting. Og så her de senere år har jeg jo så især været præget af det, som i hvert fald for mig er det højeste niveau af sundhed. Det er, at man bruger sin fysiske, mentale, sociale, seksuelle og spirituelle sundhed til at forbedre samfundets sundhed ved at forbedre de forhold, der har i samfundet at gøre med udøvelse af magt og autoritet. Og i særdeleshed har det været vigtigt for mig, det har været mit bidrag. Og jeg siger ikke, at det er det, alle skal gøre. Man kan arbejde med det her på mange forskellige måder, men mit bidrag, eller mit kald har været, og er stadigvæk, at oplyse om fejl og mangler i magt- og autoritetssystemer. Og herunder også i selve sundhedssystemet, som er det, jeg sidder og sådan set og kritiserer her. Hvor man kan sige, at et stort problem er, at sundhed i mange år har været underlagt et biologistisk ideal. Biologisme, det er, når biologi bliver ophævet til at være moral. Forstået på den måde, at hvis det viser sig, at et eller andet er biologisk mest hensigtsmæssigt at spise, eller at gøre på anden vis, så siger biologismen så, at så skal man gøre det, fordi biologien siger det. Så en biologist render rundt med alle mulige apps og løber, og det handler meget om performance og alle sådan ting. Og det er simpelthen efter min mening en misforståelse af, hvad sundhed egentlig er. Meget, meget udbredt og meget alvorlig misforståelse, som får folk til at løbe maratonløb og triathlon og alt sådan noget. Ikke dermed sagt, at det altid er usundt, fordi det kan jeg ikke vurdere. Det er kun den enkeltes egen bevidsthed, der kan vurdere det. Men i hvert fald kan vi konstatere, at sådan noget som det at overholde bestemte biologiske regler meget sjældent er, man kan sige, der er nogle få biologiske regler, som jeg vil anbefale folk at overholde, såsom at trække vejret, fordi du har brug for ilt. Og altså vi er nede på det niveau, ikke? Men ret hurtigt, når vi kommer over de basale biologiske niveauer, så bliver det altså noget med, at du kan se det på den ene måde, du kan se det på den anden måde, og du kan gøre det på mange forskellige måder, så der er ingen grund til at blive biologist, der er ingen grund til at ophæve biologi til at være en form for religion inden for sundhed. Ingen grund til det overhovedet. Og i den forstand, og i den forbindelse,
er der jo mange forskellige sådan misforståelser omkring, hvad sundhed er, eller man kan kalde det transsundhed. Det er jo så, når noget, som ikke er sundhed, identificerer sig som sundhed. For eksempel det at være tynd. Det bliver jo i vores samfund ofte opfattet som at være sund, men det er det ikke nødvendigvis. Eller fordi i ekstreme tilfælde, når fedtprocenten kommer under et vist niveau, så begynder du at blive fysiologisk usund, og din risiko for at dø stiger og sådan noget. Og på samme måde kan vi se hos bodybuildere, når muskelmassen kommer over en vis størrelse kombineret med en lav fedtprocent og et vist brug af steroider, jamen så dør de også, ikke? Så det er middelvejen, der er den sundeste vej. Og præstation, det at kunne performe, altså fysisk, at være en yoga akrobat, eller en hurtig langdistanceløber, eller en, der kan køre langt på cykel og sådan noget, med en bestemt puls og sådan noget. Det er heller ikke sundhed. Performance og sportspræstationer og sådan noget er ikke sundhed. Det er noget andet end sundhed, som ofte forveksler sig med sundhed. Skønhed er ikke sundhed. Du kan godt være meget smuk og samtidig meget usund. Du kan også være meget grim og samtidig meget sund. Det hænger ikke sammen på den måde. Så det er ligesom det, jeg prøver at tale for, at vi kan få sundhed til at blive sundhed på ny. Så, men det man jo kan starte med, når man har ligesom identificeret de her 6 dimensioner af sundhed, det er jo så, at man kan spørge sig selv på en skala fra 0 til 10, hvor sund er jeg så generelt inden for de områder her. Hvor er det egentlig, den halter? Er det min fysiske sundhed? Er det kroppen? Og der kan du så gå herop og sige noget med nydelse, fred, frihed, energi i kroppen, eller er det den mentale dimension, nydelse, fred, energi, frihed i mit sind, eller er det i mine relationer, i det sociale, er det seksuelt, spirituelt eller politisk, hvor er det min sundhed, den halter? Og igen, det hele spiller sammen. Når vi så går ned på det nederste niveau i pyramiden, det er så der, hvor vi begynder at blive handlingsorienteret. Det handler om levevis, hverdag, eller det jeg kalder små skridt, som er det at lave små gradvise ændringer i det du plejer at gøre i retning af noget, som er sundere end det du plejer at gøre. Så du er din egen målestok. Der er ikke en eller anden helseguru, som du skal efterligne. Du skal ikke have en eller anden video kørende på din telefon, hvor du skal gøre ligesom han eller hun gør der på telefonen. Du skal finde din egen vej, gå din egen sti. Og så er der så en række forskellige sundhedsfaktorer, som jeg kalder KRAMS-faktorerne, fordi mange af dem i hvert fald kan koges ned til noget, der kan forkortes som KRAMS. Okay, og det er jo så kost, hvad du spiser, drikker, kosttilskud, rygning, tobaksrygning, alkohol, motion og kram, forstået som kærlig berøring. Det er meditation. Så er alt det, du begynder med S, stress, sex, søvn, stoffer, sollys og selskab. Og igen, det er jo meget individuelt, ikke? Hvad er det? Det ligesom kan betale sig at begynde at fokusere på og bruge den her begrænsede tid og energi, man nu engang har. Fordi vi skal også andre ting i vores hverdag, end at være sunde. Så realistisk set, den begrænsede tid og energi, vi nu kan allokere til sundhedsaktivitet, således at sundhed ikke går hen og bliver et stressende og så videre arbejde i sig selv, men rent faktisk noget, der beriger og giver energi og frihed og fred og nydelse, så du får energi til at arbejde, i stedet for at du bruger din arbejdsenergi på at være sund, så du er udbrændt, når du så kommer på arbejde. Det giver jo ikke rigtig nogen mening, vel? Men det er jo meget individuelt, hvad det egentlig er, der er problemet, ikke? Så er man overhovedet en ryger, ikke? Jamen altså, hvis du ikke ryger tobak, jamen så er der ikke nogen grund til, at du holder op med at ryge, vel? Så rygning er sådan et eksempel på en adfærd, hvor det sådan set er sundest at lade være.
Kost er derimod sådan en faktor, hvor det sådan set ikke er sundest at lade være, men det handler meget mere om kvalitet af det, du spiser. Og det kan være ret vanskeligt at vurdere, om der er noget, der halter der. Alkohol til gengæld, der kan du sådan begynde at tælle genstande og finde ud af, om der er noget, der halter der. Motion, der kan du også begynde sådan at tælle minutter og se, hvordan det går der. Kram, altså dyrker du noget kærlig berøring med nogle medmennesker, eller hunde, eller hvad du kan lide, så det mediterer du. Der kan du også, okay, gør jeg det, eller gør jeg det ikke? Stress, det kan også være lidt svært, ikke? Fordi alle er jo sådan lidt stresset, ikke? Sex, der kan du også begynde at forholde dig lidt mere til det, og hvad er det for nogle former, og bevidsthed, og energi, og søvn. Føler du dig meget træt om dagen, og så videre. Stoffer, det er jo sådan en meget bred betegnelse, ikke? Fra, det er jo både te og kaffe, ikke? Altså, det er jo også en form for stoffer, der er koffein, ikke? Og så over nogle stoffer, som kan have deciderede sundhedsfremmende virkninger, hvis de bliver indtaget med den rette intention og i den rette kontekst. Her tænker jeg på cannabis og psilocybinsvampe, og så over mod de rent kemiske stoffer, som der er sådan noget som MDMA og sådan noget. Det kan måske godt have nogle gavnlige virkninger i nogle sammenhænge, og så ryger over i sådan noget som kokain og amfetaminer og heroin, så er det sgu svært at finde noget gavnligt der. Så stofferne er sådan et bredt spektrum, ikke? Ligesom det jo også er inden for så meget andet, ikke? Fordi kost kan jo også være mange forskellige ting. Alkohol, det kan jo være alt fra, du drikker en lille smule, og så til du drikker dig for sans og samling. Det er jo meget forskelligt, så du må jo se på, hvad er det egentlig for noget, du har gang i der. Og er det så noget, hvor der måske lige skal tages nogle små skridt, altså laves nogle ændringer. Sollys er en væsentlig faktor, som vi skal huske på, både for at få D-vitamin, men også fordi, at lyset på anden vis giver os næring via infrarød stråling. Så er der selskab, hvor man skal tænke på, er man i godt eller dårligt selskab? Har man overhovedet noget selskab, eller har man det måske bedre alene? Og det er noget med den sociale. Der er de her konkrete forhold, og der er mange forskellige derudover faktorer, man kunne proppe ind her i det, man kunne kalde en holistisk, sund levevis. Man kan sige, meget af det er jo noget, vi alle sammen gør i et eller andet omfang. Vi bliver alle sammen udsat for sollys. Vi indtager alle sammen en eller anden form for stoffer, om ikke andet, sådan noget kaffe og te. Og de fleste af os drikker noget alkohol, og vi spiser forhåbentlig alle sammen noget. Og vi bliver alle sammen udsat for noget, der stresser os. Så der er alle sammen noget at forholde sig til, som påvirker dimensionerne af sundhed og de forskellige aspekter af velvære. Og alt sammen er noget, vi kan iagttage via vores bevidsthed. Og det er vores bevidsthed, der gør det muligt at tage små skridt. Når vi så til sidst kommer ned i bunden af pyramiden, så har vi så mere at gøre med de faktorer omkring os, som kan hjælpe os til at få en holistisk, sundere levevis, til rent faktisk at få gjort de der ting. Så hvis du for eksempel vil udvikle din bevidsthed, så kræver det noget meditation. Det er i hvert fald en måde at gøre det på. Så der er en sammenhæng mellem de forskellige lag i pyramiden. Eksperimenter, den eksperimentelle tilgang, det er det, der ligger i små skridt. Du kan arbejde med din motivation, du kan søge viden og information, og gerne en mere fleksibel og praktisk orienteret viden. Du kan få guidning, så har det meget betydning, hvordan er forskellige ting tilgængelige. Er den sunde mad let eller svært tilgængelig? Er fysisk aktivitet let eller svært tilgængelig? Og omvendt usund mad og inaktivitet. Så tilgængelighed betyder meget, og det har betydning i forhold til strukturen af vores samfund og hele samfundets indretning og din økonomi. Altså hvad koster det sunde, hvad koster det usunde, og hvad er dit mindset egentlig? Er du rigtig kommet over i at tænke sundhed på en sund måde, eller prøver du ligesom at overføre sådan en rigid biologistisk sundhedstænkning til den her mere fleksible, holistiske, små skridtagtige tænkning? Så det handler om at lære det rigtige mindset, og så hjælper det jo at få støtte fra andre og få noget konstruktiv vejledning. Og det er jo det, der er hele formålet med via Brandgaard.dk, det er at tilbyde
bunden af pyramiden, mens det er op til dig selv at leve dit liv. Jeg kan ikke leve dit liv for dig. Ingen sundhedsvejleder kan leve dit liv for dig. Men vi kan give vejledning, vi kan give støtte, vi kan inspirere med noget humor, måske også give nogle eksempler på, hvordan man kan eksperimentere. Vi kan formidle viden og information på en fleksibel måde. Vi kan motivere, inspirere og guide, og nogle af os kan så påvirke samfundet og tilgængeligheden af forskellige ting. Og vi kan sørge for, at det vi tilbyder er så billigt, at alle kan være med. Men så er det op til dig selv at tage små skridt. Det er op til dig selv at leve din hverdag. Op til dig selv at vælge, hvad du vil gøre eller ikke gøre, for at forbedre de forskellige aspekter i din sundhed, så du får det bedre, og det leder så til i virkeligheden en form for oplysning. Du bliver et oplyst væsen, når du lever sundt på den her måde. Omvendt er du nødt til at starte med at ville være et mere oplyst væsen. Fordi hvis du ikke vil det, hvis du ikke vil være bevidst, hvis du ikke vil aktivere dette dybe åndelige potentiale, som alle mennesker har, uanset hvilken religion eller hvad som helst de måtte bekende sig til, så har vi alle sammen evnen til at være bevidst. Vi har alle sammen evnen til at iagttage vores tanker, iagttage de ord, der strømmer ud af munden, iagttage de følelser, der opstår, iagttage de mærkelige ting, vi gør. Det er den her evne, du kan kalde det mindfulness, du kan kalde det mange forskellige ting, lad os nu bare kalde det bevidsthed, evnen til at iagttage de her ting, som sætter os, eller i hvert fald giver os en grad af frihed til at kunne gøre noget andet end det tankerne siger, vi skal, eller det andre mennesker siger, vi skal, eller det systemet siger, vi skal, eller bagerens slagtilbud siger, vi skal, så har vi altså nogle grader af frihed, som bliver aktiveret, når vi tænder lyset, når vi tænder bevidstheden, så kan vi begynde at handle. Men det kræver jo, altså når du tænder lyset i mørket, så ser du, hvad der er i rummet, ikke? Og der kan også være nogle ting, du faktisk ikke ønsker at se, fordi det fremmer ubehagelige følelser, ubehagelige minder. Og det bliver så også en del af sundhedsprocessen at gå gennem mørket. Så det er, hvad skal vi sige, nogen vil se det som prisen, man betaler, man oplever meget mere, måske sådan kaos i starten, man oplever, det kan være lidt uoverskueligt at finde ud af, hvad man skal gøre, men meget af det er også en oplevelse, man har, fordi man har vendet sig til, at det her med sundhed, det er noget med at overholde et program, så man ikke rigtig behøver at være bevidst. Faktisk søger man og køber programmer fra eksperter, fordi man ønsker at slippe for at blive bevidst, fordi man ved, at når man bliver bevidst, bliver man konfronteret med nogle eksistentielle grundvilkår, herunder grundvilkåret om frihed. Og når man bliver konfronteret med grundvilkåret om frihed, så opstår der angst i sindet. Og det er ubehageligt. Det er ubehageligt at mærke det, men men den gode nyhed er altså, at når man har ladet den eksistentielle angst rase ud, så får man et mere realistisk forhold til livet, så man ikke tager tingene så tungt, som man måske gjorde før. Så angsten, eller rettere det at gennemgå angsten, det at gennemgå kaos, den pris er efter min mening helt afgjort nødvendig at betale. Og der kan du spørge Søren Kierkegaard, Albert Camus, Jean-Paul Sartre, du kan spørge dem alle sammen. Er der nogen vej uden om den her eksistentielle angst, når vi bliver konfronteret med friheden som bevidste mennesker? Og svaret er nej, der er ikke nogen vej udenom. Så det er mere for at sige, at det her er ikke bare en dans på roser, eller ikke bare, men nu nyder jeg bare helt vildt meget. Altså rigtig holistisk sundhed er også at gå ind i mørket, og der kan være en masse
ubehag, en masse fortvivlelse, en masse shit, der skal ryddes ud i, ikke? Og især os, der har nogle mentale sundhedsproblemer. Altså jeg fik jo i den her proces, der opdagede jeg fortrængte minder fra min barndom, hvor jeg var udsat for massive seksuelle og voldelige overgreb, som jeg simpelthen har haft fortrængt i flere årtier, og som så har været grundårsagen til, at jeg udviklede OCD. Og det var så ved at gå ind og eksperimentere med mange forskellige ting hernede, at disse minder så begyndte at dukke op. Og det var sgu ikke rart. Men man er nødt til at se livet i øjnene. Man er nødt til at se katastrofen i øjnene, som den faktisk er. Fordi hvis du ikke gør det, så ligger den nede i din underbevidsthed, så styrer den dig. Fordi det havde den jo gjort indtil da for mit vedkommende. Så havde jeg bare misbrugt kost og træning og sådan overkontrol på de områder som kompensation for, at jeg oplevede, at der var nogle ting fra min barndom, som jeg havde under kontrol med, eller var helt ude af min kontrol. Det er jo bare min historie. Din historie er jo formentlig helt anderledes. Og det er kun din bevidsthed, der kan se, hvad det er, der foregår i dig, om alle disse forskellige aspekter og dimensioner, elementer i levevis. Og heldigvis er der muligheder for hjælp at finde. Og en mulighed er jo at købe et komplet abonnement på via Brandgaard, og så får du adgang til alt det information, der er, og du kan stille spørgsmål, du får støtte og vejledning fra mig og andre medlemmer, og løbende nyheder og nye artikler, ting og sager, videoer af den slags som her hver dag. Så vi ses!